ja, det har egentlig været meget sådan sjovt og spændende at sådan skrive et debatindlæg. Også fordi, hvis man har nogle holdninger, man sådan bærer og brænder inde ved, så kan man sådan komme ud med dem og sådan også få andre mennesker til sådan at se, hvad det er, man egentlig mener. Altså jeg har skrevet om sådan noget klimaangst, eller sådan unge, der bekymrer sig sådan voldsomt om klimaet. Fordi det er også noget, jeg sådan selv oplever lidt, det her med, at man bekymrer sig om klimaet, men så sådan mere ekstremt. Det er ikke bare sådan, at jeg gør noget for klimaet, men det er måske sådan, begynder at blive sådan en psykisk lidelse, eller ja, ligesom sådan andre angstlidelser. Ja, så jeg tror, det bliver mere og mere normalt at sådan bekymre sig om klimaet, og jeg tror også, at jeg læste, at flere og flere psykologer sådan får henvendelser fra unge om, at de ja, bekymrer sig sådan ekstremt om klimaet, også fordi der hele tiden er fokus på det, så tror jeg bare, at det sådan nemt kommer til at blive noget, som mange unge kommer til at opleve. Også fordi de måske sådan føler en håbløshed om, at der ikke rigtig bliver gjort noget fra politikerne. Og så kan man godt sådan, ja, føle det sådan